Ja, det er det vigtigste. Hele verden. Jeg synes godt, der er mange, der gerne vil se. Nej, det er der ikke. Så, altså, jo, bare fortsæt med at filme, og så håbe på, at den sidder ind i et eller andet. Ja. Falder ud og bliver kørt over af den. Jeg er kommet med 20 svar. Det tror jeg godt, vi ved i livet. Ja. Hvem skulle det ellers være? Det var altid sjovt, at jeg sådan op derude og var... Dårlig hænder. Nej, så skrup nu for den. Ja. Så når han prøver på bremseskruet var op. Jeg lægger det ind. Nej, det gør Jo, jeg gør. Men han er det mest sidste, jeg nogensinde har hørt nogen lægge ind på YouTube. Så hellere Asger på glat is. Ja, okay. Nej, Asger på farten. Ja, men den episode af mit liv er jeg på lov. Ja, han er ikke helt voldtaget. Nej. Dengang de gik på håndbold der. Ja. Okay, du var meget dårlig. Håndbold. Ja. Så dengang jeg skulle Nej, nu gjorde jeg. Du er med ben. Ja, jeg har.